här, pappa. Menar du vindrutetorkarna? När man trycker och den tvättar rutan, vad heter det? Då drar du åt dig. Ja, jag vet. Ja. Men den vätskan. Spolarvätskan. Ja. Fan, den kommer den ifrån torkarna. På bladen, ja. Jag fick en chock. Ja, det är modernt det här, ser du. Och så har den ju sån här GPS-maskin också. Ska du gå till Köpenhamn, pappa? Ja, jag spelar in det här nu. Michael Helmark, som er en af de indstillede om at komme herop også. Og det er Elisabeth, ikke også? Ja. Har I to mødt hinanden? Nej. Nej. Oh, det er første gang? Ja. Okay. Er du klar til at høre min korte genfortælling af, hvad der skete den dag? Okay. Det der sker, det er nemlig, at det er den 27. august. Mandag eftermiddag, 4:15, midt i myldretid, der holder 34-årige Elisabeths hjerte op med slut. Og der befinder hun sig i den her fuldstændig åndssvage situation, nemlig bag rattet på en motorvej i sin bil. Og det udvikler sig jo faktisk utroligt dramatisk, fordi bilen trækker først til venstre, rammer autoværket, kører i den modsatte retning, krydser tre motorvejsspor og kører ind i autoværkerne på den modsatte side af vejen. Og den kører stadigvæk, den fortsætter stadig den her bil. Så nu kører den, fortsætter den op af afkørslen mod Buddinge, hvor den så ender med at køre op bag en anden bil. Det der sker, det er så, at Michael og Agner, som ikke kunne være her i dag, I ser det her, løber over til Elisabeths bil, forsøger at komme ind i bilen, men dørene er låst. Så I bliver simpelthen nødt til at finde en svensknøgle og få smadret ruden. Sådan en bilrude, det er ikke nemt, for at få dig hævet ud af bilen, ikke? Der er også en anden bilist af sygeplejerske, der kommer til og begynder at give hjertemassage og indblæsning, og der bliver ringet til 112. Der kommer et par civilbetjente til og hjælper også. Og der er ambulancer og lægebil ankommer, så overtager redderne selvfølgelig og støder dig to gange for at få dig tilbage. Det er jo den vildeste mareridtstanke, at du sidder på en motorvej bag rattet, og så får du et hjertestop. Hvad kan du huske fra den dag? Hvad er det sidste, du husker? Jeg husker, at jeg talte af telefon med en fra DR, vi skulle have lavet et program sammen. Og jeg husker, at jeg er utrolig stresset. Jeg er lige blevet alene mor til tre, så jeg skulle skynde mig hen til alle tre børn. Så kan jeg huske, at jeg løber til bilen, og så kører jeg alt for stærkt selvfølgelig. Jeg skal løbe hele vejen fra her fra Havneholmen til Holte, så det var lang vej at køre. Jeg husker, at jeg snakkede med hende om 10 minutter et kvarter, og så husker jeg ikke mere, før jeg vågner op af kommer af. Okay. Hvordan er det at høre din historie blive fortalt? Det er rigtig hårdt stadigvæk at høre. Så lang tid før man lige gik op for mig, hvad der skete. Jeg troede ikke på det, når jeg vågner på hospitalet og tænkte, at jeg er skidt, så jeg går nu videre. Men det efterfølgende var hårdt, fordi jeg også blev alene, og jeg skulle flytte og kunne klare det hele selv efterfølgende. Så at få det genfortalt, det har været det hårdeste. Det kan jeg godt forstå. Michael, du oplevede jo til gengæld det hele, kan man sige, ja. Fra første paket. Hvad var det, der alarmerede dig? Hvornår kom du ind i historien? Ja, vi kom ind i historien, hvor jeg på vej hjem fra arbejde og skal dreje frem i den afkørsel, som du fortalte om i historien. Og foran os ser min kollega og jeg en bil, der kører lidt usikkert inde i nødsporet. Og vi sidder faktisk og reflekterer lidt over, om det er en bilist, der lige får lyst til sms'et samtidig med, at man befinder sig på en motorvej. Og vi skal, kan man sige, op i de baner, hvor der er plads, så vi får overhældet bilen. Og lige det vi overhælder og kigger ind, hvad det er for en person, der kører så usikker, så går det rent faktisk op for os. Vi kan ikke se nogen i den bil, som er i bevægelse, og på vej op ad rampen mod tre biler, der holder parkeret. Og det er nok noget af det mest surrealistiske, jeg længe har oplevet. Og det sætter gang i nogle tanker. Hvad kan man gøre for at stanse ulykken? Vi prøver at dytte til dem, der holder op for rødt, og de har selvfølgelig ikke set, hvad der er foregået. Og jeg kender krydset rigtig godt, fordi jeg bor i Lyngby og kører der mange gange, så min tanke var at få dem væk,
Og så måtte den bil jo trille lige ud i krydset, der ville jeg køre ud og spære. Og så ville vi faktisk gå ind i en autoværn, og så måtte vi tage den derfra. Nogle sindssyge tanker på noget at gøre. Ja, jeg kan godt tænke hurtigt åbenbart, når det kræves. Og der er bare mange tanker igennem på et tidspunkt, reflekterer jeg kort over, om jeg kan nå ud af bilen over og gøre et eller andet med den bil, der bevæger sig, men lige så hurtigt, den kasserer igen den tanke. Og det ender med, at bilen er låst af en eller anden grund, og du kan slet ikke komme ind til Elisabeth, der ligger derinde. Nej, sådan er det jo gerne, når der er nogle ting, der går galt, så er det jo sjældent kun én. Jeg får smidt bilen ind til siden i en fodgængergang, og vi løber over og kigger ind i bilen, og kan se Elisabeth ligge ind over passagersæden. Så prøver vi selvfølgelig at åbne døren, men det er en bil, hvor den åbenbart låser efter en hastighed. Så vi prøver at smadre ruderne med vores bare hænder, og det er sværere end som så. Så Agner, som også var der, han siger, at jeg har en skifter ned i bilen, så løber han hen og henter, og så får vi smadret ruden. For at trukke håndbremsen på bilen og tage tændingen fra, og så får jeg så rejst Elisabeth op, og hun er ikke til at få kontakt med. Og lidt hård i ansigt. Elisabeth, vi har ikke mødt hinanden før. Nu møder du Michael her for første gang, og hører ham fortælle, hvad det er, han oplever. Hvordan er det? Det rører om det. Ja, og det kan jeg sgu godt forstå. Er det okay? Ja. Skal jeg snakke lidt mere med Michael? Ja, det tror jeg. Du får lov til at stå her. Ja. Du får Elisabeth ud på vejen. Ja, jeg får trukket hende ud af bilen og får lige hjælp, fordi hendes fødder er rent faktisk inde at låse omkring sædet. Det er så svært at få ud, men Agner kommer og hjælper. Og vi får hende ud, og lige det samme, vi får hende ud af bilen, som jeg oplever. Der kommer så en person og fortæller, hun er sygeplejerske. Og det letter et lille pres på mine skuldre i hvert fald, at nu er der en person, som formodentlig ved mere om den, jeg gør. Ja. Og heldigvis ved en fænomenal indsats af, der er i hvert fald tre indstillede her, så lykkes det at få dig tilbage til livet, få dig afsted. Og det skal du også, for du har tre børn. Så der er slet ikke noget snart om. Der var ikke ligesom noget andet alternativ til det udfald. Og det er derfor, vi er her i dag. Det er for at sige tusind tak til Michael og de andre, der hjalp den dag. Og hvor alle fuldstændig dømmer, at du står her i dag. Godt. Tusind tak skal I have. Like I'm not this man.